I morgen er der premiere på forestillingen Menneskerobot, der har en vaskeægte robot på rollelisten. Og som du kunne se i går aften Danmark i går aften, ja, så kan den rent faktisk danse. Men robotter kan meget og andet end det. Det vender vi tilbage til om lidt. Godmorgen og velkommen, Sten Kørner. Først skal vi nemlig tale med dig. Ja. Du er robotudvikler, først og fremmest. Så er du også danser og koreograf. Ja. Du har været med til at udvikle den her, eller i hvert fald at designe den her japanske robot, som I har valgt at kalde for Ashigaru. Hvad kan den? Jamen altså, som du kan se her, så kan den faktisk danse, og det er ligesom de ting, som jeg laver med sådan ruminddelingsting og separationer. Men den er mere præcis, end jeg er. Den gør præcis det samme hver eneste gang. Så den er rigtig god at lære fra, og den er god at vise ting videre fra, og så underholder den jo, den er sjov, ikke? Men den er skæg at stille op på bordet, og så kan jeg faktisk lære enten nogle børn eller nogle unge at danse fra den her. De fleste af dem bliver trods alt mere fascineret af robotten end af dansen. Ja, fordi ja. Udover at den nu er med i en danseforestilling, og ja. Den altså kan Electric Boogie, hvad kan man så bruge den til? Jamen altså, som sagt, så kan man bruge den i virkeligheden til at udvikle robotterne. Det er det, det japanske firma har brugt den til. Hvordan bevæger man rigtig armen? Hvordan går man rigtig? Hvordan kan man gøre på nye måder? Ikke? Så den har været med til at udvikle, hvordan vi kan få robotterne til at være mere som mennesker. Tusind tak skal du have, Sten. Bliv stundende her, det ser herligt ud. Men som sagt, så kan robotter jo altså meget andet end at danse Electric Boogie. Godmorgen og velkommen, Claus Riesager. Du er chef for Robotcenteret ved Teknologisk Institut i Odense. Og så har du taget et eksempel med på en anden slags robot. Det er Pau-sælen her. Ja. Hvad kan den? Det her, det er en social robot, der bliver brugt i terapeutisk sammenhæng i demensplejen i Danmark. Og vi er det førende land i verden i at bruge den. Det er altså ret flippet. Jeg vil bare sige, det er ret flippet at stå her. Den har ikke været tændt før nu. Ja. Og lige da du tændte, så begyndte der at sige lyd, og den kigger på en. Den ser meget, meget levende ud. Hvad er det, man? Hvad er det, den kan? Den er, den har en kunstig intelligens og reagerer på berøring, så den responderer på omsorg og giver en respons ved at tilkendegive, at den bliver taget af. Og det giver altså noget tilbage til den, der nu giver omsorg. Men hvad er det? Ej, men jeg bliver allerede ked af det, fordi jeg ved, den skal slukkes, så tænker jeg, at paro med lange øjenvipper. Men hvad er det, den kan bruges til i demensbehandling? Den giver dement en mulighed for at give omsorg fra sig. Altså i stedet for kun at få omsorg, så kan de give omsorg. Og det skaber altså en følelsesmæssig stimuli, som gør, at de har mindre aggressioner, de bliver mere rolige, de bliver mere trygge. Og det er altså et super supplement i forhold til de kæledyr og dukker osv., man i øvrigt bruger i demensplejen. Så vi har ca. 100 af dem nu okay. I Danmark i demens. Så de bliver faktisk brugt? De bliver brugt? Ja. Er det sensorer, der er lagt ind? Altså, når den reagerer, når jeg... Jamen, der er 12 berøringssensorer i den, ja. Og ved knurhårene er der sensorer. Den reagerer på lyde, den reagerer på lys. Mm. Og så den kunstige intelligens, der gør, at den kan forholde sig til det og give det udtryk tilbage, der er, at den viser, at den får omsorg. Ja, må jeg? Du må godt. Skal du have en baby til det? Ja. Hvor er den fin. Hvad indeholder den af teknik? Nu siger du det her med den her kunstig intelligens. Altså, hvordan hænger det sammen? Det, kunstig intelligens er, den består af to dele. Den ene er at få fortolket de sanseindtryk, den får, så den giver en bevægelse tilbage. Nu kan du se, nu læner den sig ind til dig. Og nu ser du luften her. Den nyder det. Du kan mærke, at den nyder det. Ja. Og det er det, den gør. Den anden ting, kunstig intelligensen gør, det er, at den har en læringsfunktion. Så når man får sådan en ud første gang, så kan du faktisk lære den op til, hvilket navn den har. Den kan huske sit navn. Men Claus, det er jo ikke bare Pau, du har taget med her. Der er også den, der står til venstre for dig, giraffen. Ja. Og det hedder den faktisk. Det er en girafrobot. Hvad kan den? Det er det, der hedder en telepresence-robot. Det betyder, at det er en fjernbetjent robot. Det består af et kamera her, en skærm, hvor man kan se den person nu. Christoffer sidder og styrer den her nede bagved, kører lidt frem og tilbage. Så er der en højtaler, hvor han kan tale ud igennem. Der er en mikrofon om foran, hvor vi kan tale ind i den. Ja. Og det betyder, at vi kan få kontakt med Christoffer, han kan få kontakt med os. Og det er altså vældig nyttigt i mange sammenhænge. Hvor for eksempel? Jamen det kunne være, hvis man har en ældre, der bor alene. I forhold til pleje og omsorg fra kommunen, jamen altså mange af de henvendelser, kommunerne får, det er for eksempel, at de gamle har glemt deres briller, eller ikke kan finde dem, eller ikke kan få startet kaffemaskinen, eller i den stil. Så bruger man sådan en her, hvor kommunen så kan lige koble op til den gamle, og så gå med rundt i huset og lede efter brillerne, eller se om låget ikke sidder ordentligt på kaffemaskinen, eller sluk for kogepladerne, når den ældre er gået i seng.
hvis den ældre selv har glemt det. Så det vil sige, hvis nu, Christoffer, vi lige prøver at lege, at Ida, det sker jo tit, har glemt et eller andet, sine tænder eller sine briller. Altså, hvad vil man så gøre? Så du vil guide mig rundt i huset ved hjælp af robotten? Nu skal jeg lige oversætte, fordi jeg kan se her, det er jo sådan, at når man er på så uteknologisk sted som TV2, så er det ikke altid, at netværket, det er sådan noget kedeligt teknisk noget, er så hurtigt, så det rent faktisk fungerer. Men det Christoffer siger, det er altså, at han vil ligesom kunne hjælpe robotten rundt, han vil kunne styre den, og så vil han kunne finde brillerne for mig. Mm. Ja, så den kunne køre rundt her og vise os vej rundt i huset, kigge efter dem på borde og inde på soveværelset osv. Hvor langt i udviklingen er I med giraffen? Den her, det er næsten et færdigt produkt, bliver vel sat til salg her i løbet af i år. Det er et amerikansk firma, der er flyttet til Sverige, og nu bliver det så lanceret. Og Christoffer, prøv lige at køre lidt rundt med den så, fordi det kan den jo i hvert fald som om, at den skulle finde mine briller eller Idas tænder, eller hvad det nu måtte være. Hvad indeholder den her? Altså, fordi jeg går ud fra, det er jo det er en relativt dyr affære at få sådan en i sit hjem. De har annonceret en pris på mellem 1.800 og 3.000 dollars. Det er jo sådan rimeligt. Altså, det er jo lige før private kunne finde på at købe det. Mm. Og den vil så altså kunne hjælpe en masse, for eksempel demente eller ældre, som for eksempel smider deres ting væk, eller har låst sig ude, eller sådan noget? Ja, og der er masser af anvendelsesmuligheder. For eksempel også, hvis man kommer hjem fra sygehuset, og man har fået en operation i sin skulder, og så skal man have noget genoptræning, og så kan man stå og genoptræne foran den her lille lægen, kigge på, om man nu gør øvelserne rigtigt. Ja. Den slags er der også mulighed for. Hvad er så næste skridt på robotmarkedet? Næste skridt, jamen der er måske to ting, vi skal pege på. Den ene er, at kunstige lemmer, kunstige hænder, er meget på vej frem i øjeblikket. Blandt andet drevet af krigen i Irak, hvor mange amerikanske soldater kommer hjem uden lemmer. De kunstige hænder, man ser, de er forbundet direkte til nerverne. Bliver simpelthen koblet sammen med mennesket. Det betyder, at man kan styre hånden meget præcist. Samtidig er der følesans i hånden, der går også koblet tilbage til nerveceller. Så du kan faktisk med sådan en kunstig hånd mærke, at du tager fat i en kold flaske vand. Men det, som vi kan se på billederne her, vi så lige før, noget, der faktisk findes i forvejen. Men hvad kommer der også til at sådan komme sådan i løbet af de næste år? Ja, den sidste ting måske, vi kunne nævne der, det er, at robotterne går hen og får det, man kunne sige, intelligent syn. Det betyder, at robotterne kan iagttage vores bevægelser, de bevægelser, mennesker gør. De er i stand til at forstå, hvad det er, vi bevæger, og hvad vores intention er med det. Er vi på vej til at vinker vi bare til robotten, eller inviterer vi den til et samvær, eller hvad er det, vi gør? Og det kan robotten så reagere på. Og det er på vej til at blive sådan noget, vi kan integrere alle steder. Det bliver i hvert fald rigtig spændende at følge udviklingen. Morten er allerede fuldstændig in love med Power herovre. Jeg har adapteret Power her. Claus, tusind tak for besøget, og tak til giraffen. Velbekomme. Tak til Power. Jeg kan næsten ikke holde ud, at den skal slukkes. Når vi er tilbage igen.